Mit navn er Johan, jeg er swingdanser, og jeg står her på havnekajen ved Dansk Arkitekturcenter. Mens jeg taler til dig lige nu, er du formentlig godt i gang med sommerferien. Det kan også være, at din ferie lige er startet. Men uanset hvad, nikker du måske genkendende til, at august måned kommer snigende lige rundt om hjørnet, og at vi alle sammen igen skal tilbage til hverdagen. Du kender måske også til tanken om sure morgener, og man egentlig bare gerne vil forlænge ferien en lille smule. Men det er der råd for nu. Du skal tage kondiskoene på nakken, og så skal du komme her på havnekajen ved Dansk Arkitekturcenter 4 onsdage i august kl. 8 om morgenen og danse swingdans sammen med mig og min dansepartner Per Rock og en masse andre danseglade mennesker. Det kræver ikke nogen forudsætninger, du behøver ikke have danset før. Det eneste det kræver dig, det er, at du giver dig selv et lille spark bagi og kommer afsted. Så giver jeg til gengæld garanti for en rigtig sjov morgen, og at dagen bare bliver en lille smule bedre. Nu giver jeg dig lige et lille kig ud over havnekajen, og så får du efterfølgende informationer, hvor du kan læse mere om morgendans på Dansk Arkitekturcenter og min hjemmeside eller min Facebook-side Just Joan Swingdance. Så hæng lige på 5 sekunder endnu, og så håber jeg meget, at vi ses i august måned.